Regentparret ombord på kongeskibet Dannebrog ankom her til morgen til Sande Havn, og byen var mødt salgstærkt op for at byde dem velkommen. Eleverne fra byens skoler var også mødt op og stod klar med hundredvis af Dannebrogs flag. Præcis kl. 9.20 gik regentparret i land. Her blev de modtaget af havnedirektør Sten Davidsen og frue, samt to blomsterpiger, som overrakte regentparret lokale gaver og blomster. Herefter gik regentparret rundt og hilste på alle de fremmødte. Efterfølgende satte kronebilerne kursen mod Ringkøbing, hvor der var en flot modtagelse på rådhuset, samt en række virksomhedsbesøg om eftermiddagen. Vi talte efterfølgende med de to blomsterpiger om deres møde med dronningen. Nå, piger, hvordan var det at møde dronningen? Meget sjovt. Ja, overvældende og slidt. Det var det eneste, vi gav. Ja. Kunne hun lide gaven? Ja, jeg synes, det var meget fint på kæmpen. Ja. Ja. Og I kunne godt huske, hvad I skulle sige? Ja, det var lidt svært nogle gange, at huske det. Hvad skal du sige? Jeg skulle sige, værsgo deres majestæt. Og jeg skulle sige, værsgo deres kongelige højhed. Super. Så jeg så, I var over hils på klassen. Hvad synes de? Synes de, det var... Det var skønt, og det var skønt, og... Og hvad synes I? Det var sjovt. Super fedt. Tak for det.